Nu er starten ved, nu er det ved at gøre klar til start. Dommeren har forladt banen. Og løbet er sat i gang. Løbet er sat i gang til dansk mesterskab på halvmarathon 2008. Når de rammer målstregen her første gang, så har de 10 opgange tilbage. Og feltet er noget større end det forrige løb. Det er Jan Grøn fra Helle. Det betyder jo meget. Der er måske nogle, der er pige dernede. Jeg synes ikke rigtigt, det kommer tilbage eller noget. Godt, det der! Så igen, mand. Vi skal være langt foran. Og det er ud til at være rigtig godt hul, de har fået. Nej, de er langt foran. Det er da helt vildt. Så er det Natkin fra Lars Thomsen. Lars Thomsen fra og her ser det ud til at det. Godt, det der! Det havde styrt. Hun har det meget bedre. Hun ligger til observation over til, men hun har det allerede bedre. Gå en tur over på græsset. Ja. Det er dejligt godt. Ja. Godt, det der! Generer jeg ikke. Og så er Natkin, så Lars Thomsen op imod mål. Og det er sidste omgang. Og vi får løberne i mål. Så er Natkin. Den vinder i klubber Lars Thomsen og Bornholm Boligstøjklub.